Syng med Sigurd. Kender du godt det, at man kan være i forskellige slags humør? For eksempel kan man være sur. Kender du det at være sur? Som en løve i et bur. Hvis der er en, der går og snupper dine ting, driller og siger alt muligt om dig rundt omkring, eller vil tegne på dit ur, så er det da klart, at man bliver sur. Så er der også nogle gange, man er virkelig glad i låget. Kender du det at være glad, selvom cyklen den er flad? Så kommer vennerne og giver et lille lift. Kom nu og leg med os, så cykler vi på skift. Det er da fedt, og ved du hvad? Så er det da klart, at man bliver glad. Så er der også de dage, hvor man bare føler sig rigtig, rigtig trist. Kender du det at være trist og have mistet hver en gnist? Ingen at lege med, og regnen siler ned. Far han er sur, han skælder ud, og han gør ved. Jeg er alene ligesom sidst, så er det da klart, at man bliver trist. Så kan man også nogle gange være flov, fordi man har gjort noget, man ikke skulle have gjort. Kender du det at være flov, når man skulle have spurgt om lov? Før man tog is og åd en kæmpe stor portion, eller hvis nu man havde sagt noget grimt til nogen. Selvom det bare var for sjov, så er det da klart, at man bliver flov. Og så er der de gange, hvor man kan være rigtig, rigtig stolt over noget, man har gjort. Kender du det at være stolt og have scoret med sin bold? Eller hvis nogen siger, din tegning den er flot, eller de siger, dit tøj det klæder dig rigtig godt, så er man bare fuldstændig solgt, og så er det da klart, at man bliver stolt. Stolt.